Hej, og tak fordi du kigger med i den her udgave af Jakob-lysning, det burde jeg vide, som i dag handler om Pythagoras sætning. Lige pludselig er vi omringet af elever, der ikke kan komme i skole, og som stiller alle mulige spørgsmål som, hvad sagde Pythagoras, hvad er A i anden, og far, skal du aldrig i bad, det begynder at blive ulækkert. Hvad gør vi for at undgå, at vi ender i situationer, hvor vi svarer, din mor er en trekant? For vi ved jo godt, at Pythagoras er noget med A i anden, der er noget C i anden. Pythagoras handler om et eller andet med trekanter. Men ved vi egentlig, hvad det er? Bare rolig. Jakob-lysning har din ryg, og sørg for, at du ikke ender som en uvidende røv. Men måske ovenikøbet kan belære unge mennesker om, hvad Pythagoras og de andre gamle grækere egentlig gik og sagde. Allerførst er det vigtigt at vide, hvordan man staver til Pythagoras, for han har været til noget numerologi, så vi ved, der er et H et eller andet sted gemt i navnet. Huskereglen er pyt. Ha' god ras. Det giver ikke super meget mening, men det hjælper os med at huske, at H'et er det fjerde bogstav. I dag kommer vi til at se på, hvad er Pythagoras sætning, hvorfor er det rigtigt, og hvordan bruger vi det? Pythagoras levede 600 år før Kristus, og han sagde flere sætninger, ellers havde han været en irriterende barn. Og ikke helt så indsigtsfuld. Men det er altså den her, han bliver husket for, og ikke den gang i byen, hvor han råbte, vi skal ikke hjem, vi skal have tequila shots, som ellers også var en af hans mindeværdige øjeblikke. Forskellige mennesker bliver husket for forskellige sætninger. Kennedy havde Ich bin ein Berliner, Hamlet havde to be og not to be i anden, og der tog Pythagoras så lige skridtet videre med A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Men hvad er det, vi skal vide om Pythagoras sætning? Pythagoras sætning siger altså, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Jeg var på et tidspunkt på en kinesisk restaurant, hvor deres slogan var, at svisker i anden plus chili i anden er lige med det svir i anden. Og her er det utrolig vigtigt at sige, at den her sætning kun gælder for trekanter, der er retvinklet. Altså hvor den ene vinkel er 90 grader. Det kender vi godt. Kan du give et eksempel på en vinkel, der er ret? Ja, nemlig. Så sætningen siger altså noget om trekanter. Så først skal vi bruge en trekant. Lad mig lige få din yndlingstrekant. Når man har sin yndlingstrekant, så kalder vi de korte sider for kateter, og den lange side kalder vi for hypotenusen. Det lyder overhovedet ikke vigtigt. Det er ikke så vigtigt. Ja, det tænkte jeg nok. Og hvad siger sætningen så egentlig? A, B og C betyder, at denne her side er A lang. Den her side er B lang, og denne her side er C lang. Sætningen siger, at den her side i anden plus den her side i anden er det samme som den her side i anden. Hvis vi tegner nogle kvadrater på og husker lidt fra, hvordan man beregner arealet af en firkant, så er arealet af den her jo faktisk A gange A. Det er det samme som A i anden. Arealet af den her er... Holger Danske. Du har gættet det. B i anden. Nå, så er det helt forkert. Og selvfølgelig C i anden. Sætningen siger altså, at arealet eller kvadratet af den her firkant plus arealet af den her firkant er det samme som arealet af denne her firkant. Altså nu er det ikke for at være firkantet, men du lovede, det vil handle om trekanter. Det er en lille smule besværlig måde at sige, at hvis jeg kender længden af den ene side og længden af den anden side, så kan jeg sætte dem i anden, gange dem med sig selv, lægge dem sammen, og så kan jeg beregne, hvad er længden af den sidste side. Og det var altså det, de gamle grækere mødtes og snakkede om på toget. Jo, Pythagoras, har du fundet ud af noget nyt om trekanter? Jeg har jo faktisk fundet ud af, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Say what? Er du sikker? Det kunne godt være forkert, men måden vi viser, at det her det er rigtigt, det er med et geometrisk bevis. Vi har altså tænkt os at tegne, indtil alle er sikre på, det her må være rigtigt. Folk kan ikke engang gætte, hvad jeg tegner. I tegner gæt, så det... Vi starter et lidt mærkeligt sted. Vi tegner to kvadrater, der er lige store. Hernede har vi stadig vores yndlingstrekant liggende. Ja, de er lige store, men hvor store? Godt, du spørger. Sidelængderne i hver kvadrat er A plus B. Altså de samme A og B fra vores yndlingstrekant. Den her side er A plus B. Den her side er selvfølgelig også A plus B, og denne her side er A plus B. Okay, så de er lige store. Men hvordan skal det kunne hjælpe os? Tricket er, at nu beregner vi arealet af det her kvadrat. Det her kvadrat er A gange A, altså A i anden. Det her kvadrat har sidelængderne B gange B, så arealet er B i anden. Den her firkant kender vi ikke arealet af, men hov. Hov hvad? Hvis den her side er A, og den her side er B, og det er en ret vinkel, så er det jo vores yndlingstrekant. Og hvis vi drejer den, så ligger den også her. Vælter den på siden, så ligger den her. Og sådan her ligger den her. Men den kender vi jo ikke arealet af. Arealet af den? Ikke så vigtigt. Ikke vigtigt? Det er min yndlingstrekant. Lad os sige, den er hjerte. Hjerter og bogstaver og ender. Jeg har aldrig været så langt fra matematik. Hvad er arealet så? A i anden plus B i anden plus 1, 2, 3,
4 hjerter. Det andet kvadrat er jo lige så stort, altså lighedstegn. Alle fire sider er A plus B, men lad os sætte nogle hjælpestreger ind. Men en retvinklet trekant, hvor den ene side er B lang og den anden er A lang, den kender vi godt. Altså må de her fire stykker være C lange. Men hvad er så arealet af det kvadrat? Lad os prøve at finde ud af det. Kvadratet i midten har sidelængderne C og C. Arealet er altså C i anden. Omkring kvadratet, der ligger der 1, 2, 3, 4 eksemplarer af vores yndlingstrekant. Hvor arealet jo er... Holger Danske. Præcis. Så arealet af hele det her kvadrat er altså C i anden plus 1, 2, 3, 4 versioner af vores yndlingstrekant. Og så er vi faktisk i mål. For hvis du har noget på den ene side, plus 4 trekantstrammer, plus noget på den anden side, plus de samme 4 trekantstrammer, så kan vi strege alt dramaet. Og så ender vi med, at det må være sandt, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Ja, okay, vi er vældig stolte af os selv. Men kan du overhovedet nævne en situation, hvor man bruger det i virkeligheden? Det kan jeg da sagtens. Prøv at forestille dig en situation, hvor du får en opgave i en matematikbog, hvor du får at vide, at den ene side i en retvinklet trekant er 3, og den anden er 4, og så er det din opgave at regne ud, hvor lang den sidste side er. Matematik er ubrugeligt. Der er jo ingen, der bruger det. Det er sådan noget fiktivt noget, hvor... Eller du skal hjælpe James Bond. Han står her, og på det her hus står der en skurk. Han er ond. Okay, tænk, at du lige har bevist noget ved at tegne med de evner. James Bond ved, at huset er 6 meter højt, og han står 8 meter fra huset. En pisdygtig murer, så den her vinkel er ret. James vil gerne skyde en stålvejer op til huset, men hvor lang stålvejer skal han bruge? Heldigvis er James gode venner med Pythagoras. Den her side kalder vi A. Det her er vores B, så vi skal finde C. A i anden plus B i anden er altså 8 i anden plus 6 i anden. Så lad os få regnet, men det er jo ikke mig, der regner. Det er dig. Og add to mig. 8 i anden plus 6 i anden er lige mod C i anden. 8 i anden er lige mod 64. 6 i anden er 36. 64 plus 36 er 100. Så tager vi kvadratrod på begge sider. Og den anden side. I anden og kvadratrod går ud, og så får vi 10 er lige med C. Så vi giver James 10 meter stålvejer, og så er han klar til at bekæmpe bad guys. Hvis vi kender en sidelængde plus hypotenusen i en retvinklet trekant, så kan vi selvfølgelig også bruge Pythagoras til at komme frem til den sidste sidelængde. Her er B lige med 5 og C lige med 13. Okay, nu bliver det kedeligt. Den laver jeg lige bum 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 henover, mens du regner. Og det giver noget så pænt som, at A i anden er 144, så mangler du bare at tage kvadratroden af det, og så ved du, hvad A er. Og det er skidesvært, men svaret er faktisk 12. Men nu ved du, hvordan man bruger Pythagoras' sætning. Og faktisk vigtigere, du ved, hvordan man bruger et geometrisk bevis til at overbevise alle, der gider at høre om det, hvorfor det, du siger, er sandt. Du er nu klar til at være et underholdende indslag til enhver festlig lejlighed. Og du kan høre dig selv sige ting som, det er vigtigt at huske, at det kun gælder i retvinklede trekanter. Det interessante er, at man kan bevise det med et geometrisk bevis. Og din mor er en trekant. Tak fordi du kiggede med i den her udgave af Jakoblysning. Det burde jeg vide. Hvis der stadig er mere, du sidder og tænker, det burde jeg vide, så skriv det ned i kommentaren, for jeg burde vide, at du burde vide det.